Og så skal vi møde et ungt par, som bor i en lejlighed i Aalborg. En lejlighed, der ifølge en ekspert er så hårdt angrebet af skimmelsvamp, at den er ubeboelig. Udlejeren, firmaet Krobi Invest, kræver, at parret selv skal betale for at få fjernet den livsfarlige skimmelsvamp, selvom det er i strid med loven. Ja, det var ikke det, man har regnet med at så finde både på sko og så handsker og så tøj fyldt med skimmelsvamp. Simpelthen. Signe Plovman Olsen og Kim Moral Nielsen har boet i lejligheden her i Aalborg Centrum siden 1. november. De kan ikke længere sove i soveværelset. De er nu henvist til en sofa i stuen. Signe, hun blev meget syg, at vi lå derinde med hovedet lige op i det. Og så endte det sådan set med, at vi valgte at så flytte herind. Vi beder bygningssagkyndige Poul Erik Markussen kigge på svampeskaderne i lejligheden. Jamen her er jo kraftig skimmel nede. Og hele vejen langs med fodlisten er der koldt, og det er også der, hvor skimmen den er placeret. Jeg vil helt klart ikke bo her. Jeg kan allerede mærke nu, efter at have været her i en halv times tid, at jeg begynder at få hovedpine. Jeg blev ekstremt overrasket over, at det var så slemt, som han egentlig stod og sagde. Så det har jeg det rigtig skidt med. Signe Plovman Olsen og Kim Moral Nielsen har kontaktet udlejeren Krobi Invest, som har besøgt lejligheden og set skimmelsvampen. Her blev det unge par lovet, at en udbedring af skaderne ikke ville koste dem deres depositum på knap 19.000 kroner. Jamen kan vi komme ud så er det nu? For det skal bare være prompte, vi vil ikke være her mere. Efterfølgende har parret modtaget et brev, hvor i udlejeren Krobi Invest erkender, at lejligheden muligvis er sundhedsskadelig, men at parret selv er skyld i skimmelsvampangrebet, og at de selv skal betale for skaderne. Selvom I lufter ud og gør alt det, som der anbefales, så vil der altid være stillestående luft nede bag ved en kommode, som ikke kan ventileres væk. Lejerne kan holde sig roligt, for de skal hverken betale eller udbedre, når det er skimmelsvamp. Lejernes Landsorganisation er nu gået ind i sagen, men parret har kun et mål for fremtiden. At komme ud herfra og finde et nyt sted at bo og få et nyt liv, og jeg er sikker på, at begge to får det meget bedre, det nye sted, vi finder. Og Signe og Kim har opsagt lejligheden per 1. april, og vi har naturligvis i dag forsøgt at få en kommentar til sagen fra udlejeren Krobi Invest, men forgæves.